Velkommen til episode 4. Det er mig, der er P-Dog. Så hov, det var ikke meningen. Som jeg sagde i sidste episode, så skal vi have fundet på noget konstruktion til den her. Og jeg tænker lidt, at det måske skal være noget af samme stil med det der. Måske bare noget mere fladt tag. Så let's get cooking. Jeg skal have noget glat sten. Glat sten. Nej. Skal jeg smide her? Og en lille smule af dette. Og den skulle ikke der. Sådan der. Og så tilføjer vi lige noget fundament. Just like this. Not like this. Just like these. And these. Og så tror jeg nok også lige, at jeg skal have... Ja, fælder tre med en skov. Fjerner den her overlæg oven. Og så lige rykker den en tak op. Så det bliver lidt mere nice. Sådan der. Og så kunne man lige gøre sådan der. Sådan der, og... Sådan der, så kan man komme noget vindue i midten. Gør det samme herovre. Og... fanden kan jeg ikke ramme det herfra? Ui, for satan, den spasser der rundt, den ændrer man der. Er du helt vimmersvej? Og så må lige gøre sådan der. Jeg skal lige have noget glas. Au. Her. Like so. Der kommer et nyt træ. Jeg er fandme højt. Nå, der er allerede placeret. Ja, ja. Nu skal jeg den der med. Ud. Der. Skal jeg have noget mere træ også, kan jeg se. For der er sgu ikke helt nok. Ups, så der så. Fail. Fial. Sådan der. Kæft, det kommer bare til at gøre noget, mand. Nu står du bare der og hopper, hva'? Det kunne du godt lide, hva'? Din lille banditers. But you ain't getting anything. Er du ikke det, vi skulle have? Jo. For her, hva'? Skulle jeg have flat tag. A flat roof. Ja, jeg gider ikke at se på, du står og hopper, altså. Gå væk. Gå væk med dig. Jeg siger, gå væk. Psykopat ændrer mig ind til. We need these. This is what we need. The wood slabs. To put them right here, you know. To make the flat roof. Nej. Det var ikke det, jeg gjorde, jo. Sådan der. Skal jeg også lade en ud den anden ende. Hvorfor gør den det der? Sådan der. Stay there. Just like this, yes. Så ikke skal være sådan der. Hvorfor sådan der? Jeg
This is going to be a Farinace. Ikke sådan der. Bare lige toppen, ikke ovenpå. Sådan der, ja. Det er fint. Det var rigtig godt i går. Her kan man ikke... Og bare spørgsmål, om man skal have... Freaky. Sådan noget der. Ja. Ah, bliver for flat. Kan man lige få trapper der? Got them stairs in my hand. Nu skal jeg bare op igen. Åh. Fail. Episk fejling. Oh, det var fandme dejligt. Der står en zombie. Det var ikke sådan der, den skulle være. Sådan det. And more like this, yes. Ja, det var lige ved at fuck op. Og sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Sådan der, sådan der, sådan der. Yes. It's looking very nice. Very nice indeed. We just need some lightning. Lightning action. Right there. And the torches, yes. Very nice. Så bare kremt med jord. Det må også blive... Det må blive en anden gang, at det bliver lavet pænere dernede til. Nej, flere venner. Au, for helvede. Møgdyr. Kan du komme her? Oh shit. Get away, get away. Fuuu, du er tæt på. Det ligger meget XP. Haps, haps. Smager godt. Oh, for helvede. Ambush. Fuck, man. Fuck af med dig. Kan du fuck af, siger jeg til dig. Så slår jeg pilen tilbage. Hvad? Slår jeg pilen tilbage? Kan du ikke, man kunne. Feel the sword of P-Dawg. Striking with the power of thousand flames. Eller noget af den stil. Oh no! Og så kommer man ud lige her. Nej! Nej! Nej. Det er jo helt fantastisk. Mobdrop. Og af med alt det lort. Glatsten. It gives me wood. Snart ikke meget jern tilbage, altså. Jeg tror, jeg skal gøre klar til en tur i minen. Like this. Indeed, og nogle flere shovels. Hvor var nok?
Jamen det. Og dem har vi ikke brug for, hvis vi skal i minen alligevel. Hvad skal jeg stadig bruge? Skal jeg have nogle torches? Yes. Just like that. Kan lige blive gemt der. Men først skal jeg så lige herover. Hey. Nu slår han mig helt ud af den, ham tanser der, den baryl. Din baryl, unge. Puha. Puha. Nu må jeg blive nødt til at farme marken. Nu fanden har jeg ikke fået plantet noget der. Can eat it. Mm. So good. Good for me. Og så kan man lige tømme ryggen af. I næste episode hopper jeg ned fra miner. Hej hej, hej hej. Det er mig der, Peter. Meh.